tror, det er for lidt. Nej, nej. Det skal lige herud. Kan du gå på linen, Laura? Ja. Også mens du taler pænt? Ja. Ja, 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 ja. Så er det ligesom at have fødselsdag, hva'? Hold fast i min hånd her. Så går du slet til min hånd. Ja, yeah, sådan. Det er sjovt. Ja, hvor du bor. Hej, Laura. Bare hos ned til mor. Farmors hånd. Jeg skal lige passe, hvor ikke jeg kommer på stedet. Og det er den der. Ja. Nu, Karoline, så kommer jeg ud og kommer og spiser dig. Come.
Ja. Snart fuld. Så. Oh. Det var dig, Laura. Skal du også prøve?